Det er Rotten her, og i dag der tænker jeg simpelthen, at vi skal tune i en bil. Og hvis der kommer en lige om lidt, så er det Andreas. Og som I kan se, så har jeg tunet den her, men jeg tænker, at vi skal opgradere den, fordi det har jeg fået penge til. Så. Det bliver spændende. Det er første gang, jeg opgraderer en bil herinde hos Benny's. Lad os gøre det. What? Den blev hurtig. Top speed. Wow. Ornaments. What? Hvad fuck er det her? What the fuck? Nå, det kommer jeg lige tilbage til. Dash. Nah, jeg kan sgu bedre lide den der er der. Doors. Nej. Men de skal også have lidt størrelse. Jeg tænker, vi tager dem her. Steering wheels. Lol, styrehjulet. Jeg skulle også meget godt lide det der light color. Er der en farve, der gør, at man virkelig godt kan se det? Hvad der står? Silver. Den der, så synes jeg godt, man kan se, hvad der står. Horn. Nej. Hood. Jeg tænker, vi skal have smooth. Smooth hood. Hvorfor er det her så dyrt? Okay, jeg vender tilbage, eller lige har fået skrabet nogle penge sammen. Så har jeg lige fået lavet nogle penge, ikke? Og lige hurtigt 20.000, og Andreas'erne har også. Og det er ikke ham, jeg har spillet Hives med tidligere. Ah nej. Repair vehicle 1.000. Hvad? Vent. Jeg kommer lige tilbage. Ja, men jeg bliver nødt til at betale 1.000, fordi det skal man åbenbart. Tailgate. Jamen prøv at jeg skal lige kigge, hvad man kan. Skirts. Ej, det var livery, vi var kommet til. Det er rigtigt. Hvor fenders? Okay, hvad er forskellen? Nå, det er knapperne. Det gider jeg sgu da ikke have. Ej, det er... Ej, jeg skal lige have livery først. Jeg har kun 11.000. Det kan være, jeg bliver nødt til at lave noget igen. Ej, jeg skal ikke råd til den her så. Desværre, det må blive en anden gang. Ellers må jeg tjene nogle flere penge. Skal den have roof, eller ej? Sådan der. Skørt. Okay, det her det gør det meget bedre. Men til gengæld så man ikke se bravo du. Og den er syg. Hvem fuck er tailgate? Nå, ja, men det har vi ikke råd til lige nu. Så... jeg tænker, vi ses om lidt igen. Så er vi tilbage, og vi skal...
Hvad fik... Nej, det laver nogle buler, jeg ikke kan lide. Hund. Det er sådan grimt med carbon. Den her kan jeg faktisk godt lide. Jeg synes, det bliver lidt for stort og overdrevet. Oh. Vi tager det her. Wow. Hoot Fenders. Jeg synes, vi havde lavet hoot. Fik vi overhovedet kigge alle løs igennem. Der står bare 900 R. De, ej, det her det er jo det eneste pæne. Respray. Trim color. Hvor fuck er det trim coloren, den er? Kan du se trim coloren bliver ændret? Nej. Ej, det ødelægger det hele. Ja, hvor fuck er blå? Nej, her det er ikke her ultra blue, er den under metallic. Hvor fuck er blå han? Nå her. Jeg kan så bedre lide den i orange. Jeg kan altså ikke se crew, eller trim color bliver ændret. Skirts havde vi lavet, suspension, tailgate, hvad fuck var det nu? Og det var det ham. Ja. Skal den have sådan en lille en der, eller? Jeg tænker bare... Jeg gider ikke have sådan nogle møtrikker på, så vi tager bare den der. Windows. Tunet roer. Ornaments. Sådan der. Dash. Ej, det er grimt det der. Doors. Ej, det er så... Nej. Sådan havde jeg opgraderet styring hjul. Der er rettet. Ej, det er... Igen, jeg kan godt lide den farve, jeg har taget. Fenders, hvad fuck var det nu? Jo, det var det der om. Jeg har ikke engang fået lavet X-House endnu. Kan jeg faktisk bedre lide det? Sådan der. Fenders hood, horn, interior, livery, lights, plates, respray, roof, silk, skirts, spoiler. Spoiler! Ej, den er fandme grim. Jo. Sådan der. Sådan der. Tailgate, hvad fanden var det nu? Jo, det var det der. Turbo. Wheels. Ej, fandme grimme. Det er helt utroligt. Bennys original. Er der ikke nogen pæne her? De fandme også grimme. Det var da utroligt. Hvorfor er Bennys så grimme? Bennys jul. Benny's Beach Poke. Det er sådan noget gold og sådan noget pis. Tune. Ej, jeg tænker, vi skal have sport eller high-end. Ja.
Vi tager high-end, tænker jeg. Så lidt noget med carbon. Hvorfor er carbon så dyrt at få på sin fælge? Det står jeg ikke. Åh, oh, fuck, de er fede, det her. Jeg har ikke engang råd til at få malet min fælge. Vi ses om lidt. Bager, det koster $1000 igen. jeg kigger her, altså. Come on. Og det skal ikke være rød. Det skal være orange. Orange. Så er smoke. Orange. Hvorfor er det så dyrt? Jeg har ikke råd til noget, altså. Hud. Havde jeg glædet det? Jo. Ja, det er det sgu. Ja, der er ikke et eller andet, jeg kan gøre sådan for bedre traction. Suspension. Den skal sgu da sænkes. Transmission. LOL, engine block. Gør det her den hurtigste shoot. Engine tunes. What? MS, så bliver det også hurtigt i top speed. Jo. Jo, man kan gøre den hurtigt i top speed. Skal jeg lige dele skærm? Skal jeg lige have nogle flere penge? Så skal jeg lige have omkring 20.000. Prøv at gå ind og kigge skærmdeling. What? Seriøst, det her. Det er jo vanvittigt. Nå, så må vi ud og tjene nogle penge igen, så vi ses lige om lidt. 28 for at reparere den, men nu skal vi lige have en større motorblok i. Engine. Engine tunes. Boom. Ui. Nå. Jeg vil sige mange tak, fordi I så med på den her video, og jeg tænker, at vi lige ser den i min office garage, og så ser vi ellers farvel. Så har vi så også lige fået lidt op på rækkefølgen, fordi at Neo hurtigst den her, og så min Santorno. Sådan lidt. Men jeg vil sige tak, fordi I så med på den her video, og vi ses i min næste video. Hej.